the side. Så ikke har farver nok. Hvad er du i gang med at lave, Michael? Jeg er ved at lave en flip-flap. Okay. En engelsk version af The Snip Snap. Altså det her det er den danske version. Og nu skal vi jo så sende en engelsk version til USA som julegave til Charthouse. Og jeg skulle gerne med at se cirka sådan her ud. Aha. Okay. Og nogen kalder den jo en snip-snap, nogen kalder den en flip-flap, nogen kalder den en nap-i-næse, nogen kalder den en lussepuster, nogen kalder den en, det hørte jeg lige forleden dag, en spåmaskine, eller sådan en spå. Man kan blive spået i den. Aha. Men det kan man ikke i den her. For i den her er der, når man har snip-snappet eller flip-flapped, så kan man åbne, og så står der jo spørgsmål her. Det vil sige, du vil gerne stilles den farve spørgsmål her. Så jeg siger, hvordan viser du din glæde? Og så svarer du. Og så lytter jeg til det. Så har jeg flip-flappet dig, så flip-flapper du mig. Og så kommer den vej i stedet for. Så man starter faktisk med at sige M-I-C-H-A-E-L. Og så kan jeg kigge ned og sige, jamen der er jo orange. Så kan man godt lige gøre sådan her, bare lige for en ekstra tur. Eller et tal kunne der være, det kommer der faktisk på den engelske. Så kan man sige O-A-R-A-N-G-E. Okay, og så siger jeg grøn, så får jeg det grønne spørgsmål. Hvordan kan du gøre en kollega glad med nærvær? Og så svarer man på det. Det er simpelthen det. Hvordan kan jeg få sådan en, Michael? Du kan skrive til mig, eller bede mig sende den, eller den ligger faktisk ude på LinkedIn. Og den findes i 2 versioner. Den findes i en med spørgsmål, som den her var. Der er spørgsmål der. Og det her det er sådan en version uden. Det vil sige, der må medarbejderne eller kollegerne selv skrive 8 spørgsmål. Brugsanvisningen den kommer til at stå heroppe i toppen. Fordi den følger med på hver enkelt. Så der kommer lige sådan en brugsanvisning ind deroppe i toppen. Både hvordan man folder den og skriver spørgsmålene, og hvordan man mødes om det, som jeg lige viste før. Nu den her, den er jo gratis, den koster ikke noget, så den kan man bare hente og bruge og prøve og lege med og ændre på, hvis man vil det. At man kan mødes og tale om nogle meget, meget vigtige ting. Altså hvordan man faktisk får skabt dialog om det her, der er så vigtigt. Nemlig adfærd med leg.